trækker det. Hva? Trækker det godt. Det er rigtigt. Ja, det kører bare. Det er lige så er det lidt problem med det. Ja, men det er lige så snart det fester sig. Men altså, jeg tror, man skal lige forstå her. Det er ikke meget, der skal skubbe. Nej. Det bliver på lidt lige meget. Ja, vi gør den. Vi gør den. Det var også det. Ja, det vil vi jo gøre. Hjælpe på en eller anden måde. Ikke? Men det er sygt. Så det er jo bare det jo ikke, men så kan man jo så, hvis man vil gå mere op i det, skulle nu for eksempel have været bådmateriale, så skulle vi have savet den anden led. Den sprække, der kommer her, det hedder marvsprækken. Det er i det sekund, træet rammer jorden, når man fælder det, så kommer der en sprække omkring marven. Og den viser som regel den generelle retning på sprækkerne. Og hvis du skulle kløve det med økse, så ville man helt klart have kløvet det den vej. Og hvis du skulle have bådbrædder af det, ville du også save den den vej, fordi man regner med, at der også helt herude til længere inde i stammen vil være en svaghed. Så altid på lang sigt og det er stik modsat. Det er rigtig faktisk årsag her. Kom med. Ja, stænger mere flat. Ja. Det er grunden til, at vi står og filmer med den her langsav her. Det er fordi, vi ude på produktionsskolen har brugt de sidste par år på at opføre en rekonstruktion af en lade fra 1890, som de så ud, som aktieselskabet byggede dem ude i Kolindsund. I forbindelse med den rekonstruktion har vi været ude at se på nogle originale lader, som stadigvæk står på Gammel Dæmning og på Næsgård. Og i konstruktionen kunne vi se, jeg har været inde og kigge i regnskabet, hvor man kan læse, at tømmeret, som laderne er bygget af, blev købt i Sverige og fragtet til Danmark. Og på konstruktionen kunne vi så se, at noget af tømmeret sidenhen havde været videreforædlet ved hjælp af sådan en sav her. Og da vi gerne ville lave en tro rekonstruktion, begyndte vi at grave i det her. For jeg havde været så heldig et år forinden at have sådan et savblad her med hjem fra Norge, og have arbejdet med det på den måde, man har gjort det traditionelt i Norge. Men ikke hvordan man har gjort det i Danmark, det var der ikke nogen af os, der vidste. Så derfor så tog vi kontakt til Jagt- og Skovbrugsmuseet i Hørsholm, hvor de har en original opstilling, som den vi så har lavet en kopi af her, og så begyndt at save med. Saven her, den hedder langsav på dansk. På engelsk, der hedder den en pitsaw. Og de fleste, de kender nok godt udtrykket at køre i pitstop. Det refererer jo til den her smørregrav, som man står og smører bilerne op i. Og grunden til, at det hedder en pitsaw, det er fordi i USA og mange steder i Danmark, der gjorde man det. Der savede man i en savgrav i stedet for at lave sådan en opstilling. Et stort aflangt hul, hvor der så stod en mand nede i hul og en mand over. Fordelen med det her savlade her, det er jo, det kan vi flytte med os. Det er lidt svært med sådan en savgrav. Og ja, saven er noget af en type sav, der kommer frem for alvor i 1850'erne, altså på et tidspunkt, hvor der allerede har eksisteret savværker i Europa i snart små 1000 år. Og den kommer, og den bliver utrolig populær i kraft af, at det pludselig giver bønderne en mulighed for at videreforædle deres egen materiale. Frem for før kun at være i stand til at lave 2 brædder ud af en stamme, kan de nu save en stamme op til en masse brædder. Og der i Norge der er der jo flere bådtyper, som er opstået som konsekvens af den her sav, fordi de er i stand til at udnytte træet meget mere fuldt ud.
Men saven, håndsaven som sådan går tilbage til 1300-1400-tallet, i hvert fald herhjemme. Så den har levet hele tiden på lige fod med savværket. Ja. Ja. Og det er stadigvæk lige hårdt. Og det er lige hårdt. Selvom nu brugte jeg 1,5 time på at file saven op i går, det kan man da tydeligt mærke. Men det er bare sådan med sådan en lang sav her, det bliver aldrig helt sjovt. Og der er en grund til, at i gamle dage også, når man står og økser tømmer med bredbil, i gamle dage der afregnede man ikke tømmer i kvantum. Der var det løbende meter, uanset. Fordi det er meterne arbejdet ligger i, det er ikke volumen. Det er fint her. Sådan.